Kunne du også godt tænke dig at komme tilbage i superform efter din fødsel? Så har vi måske den helt rigtige løsning til dig. Hej, jeg hedder Lærke, og jeg er fra Get Fit Mama, og jeg vil fortælle dig om vores nye online træningsprogram Fit med Baby. Fit med Baby er et træningsprogram for dig, der gerne vil træne sammen med din baby hjemme på stuegulvet. Det betyder, at I kan træne lige når det passer ind i jeres hverdag. Træningen kan tage alt fra 5 minutter til 25 minutter, så du kan få det til at passe ind med hvad I nu ellers har at gøre mål, og så længe baby har lyst til at være med. Det er også muligt at træne uden sin baby, så det kan du helt selv styre. Det gode ved det her er, at både du får rigtig god træning for hele kroppen, men din baby bliver også motorisk stimuleret, så I får begge to en hel masse ud af det. Programmet er tilpasset til dig, der lige har født. Målgruppen er babyer, der er 2 til 9 måneder. Baby kan også være lidt yngre eller lidt ældre, men det er sådan cirka her omkring vi er. Det betyder også, at programmet er tilrettelagt, så det passer præcis til din krop, og sådan som den har det, når den lige er født, så vi bedst muligt får den trænet op igen, og får alle skavanker på plads og styr på det, så du kan blive fit og spændstig. Lige nu har vi 50% på programmet, fordi vi vil så gerne have, at I skal ud og prøve det alle sammen. Så det har vi frem til på søndag. Så tag og kig forbi hjemmesiden og se, om det måske kunne være noget for dig. Og hvis du har spørgsmål, så endelig bare skriv til os. Jeg står herude, hvor der er højt til himlen, fordi jeg simpelthen er så begejstret, ikke har plads til min begejstring indenfor. Og vi håber også, at du bliver rigtig begejstret for programmet. Rigtig god fornøjelse.